Juleaften havde hun 24 dejlige, varme røde uldstrømper færdige. Det var en dejlig grød, vi fik i dag. Det er virkelig en god idé at give julegrød til nissen. Og så prøver vi at finde nogle ord, der begynder med C. Hvad skal vi? Central. Charlottenlund. Mit navn er Magnus Tavmus. Jeg er så glad for mad. For spæk og leverpølse. For smør og fedt fra bad. Men jeg ser rigtig, er jeg vågen. Det her er dog et mærkeligt sovn. Jeg ser et tungt med sukker i. Det er det rene trolleri. Den kugler og snupper 8 flag. Hvad skal du stille op på sådan en juleaftensdag? Fortæl, far. Hvad har du så drillet møller med i dag? Det har været en rigtig sløj dag i dag. Jeg kunne lige så godt være blevet hjemme. Goddag og velkommen til julekalenderstuen. Goddag, velkommen. Du skal ikke være så sur. Jeg er ikke sur, jeg savner bare Kim. Vi sidder om det store fad og langer til den gode mad. Vi spiser hele dagen. Vinterby Øster, ja Vinterby Øster. Det er der jeg er post. Ja, og så kan Anton gå bagerst, for han har ravnet sine bukser. Det vil jeg godt, de nødder. Og stryge gardiner. Tag den nu helt med ro, frøken Gyldensko. Fod tak. Selv tak. Goddag med her og goddag med der. Det er absolut ikke nogen god dag. Det er en ganske rædselsfuld dag. Ærligt at ligge her og vide, at dagen endelig er kommet. Juleaften. Ved I hvad? Vi skulle løbe ned til mølledammen og løbe på skøjter sammen med de andre børn. Skøjterne? Hvor er de henne? De vil op på loftet. Der er lige sket det for lige et minut siden, at videnskabsmændene spillede deres lokkemusik. Ormen kom frem af hullet, men heldigvis så kom fru Carla K. Kajsen. Har de tilladelse så? Det skal man have. Det står der i min lovbog. Se, det gode ved sådan et julehjerte, det er, at man kan have nogle ting nede i det. Hvorfor nyt? Komfur, herr borgmester. Nyt komfur. Nyt komfur? Det koster penge, Karoline. Det koster penge. Vi mangler en liflen for øret og en kilderen i næsen. Og de er her. Og de 4 giver til sammen julemandens gode humør. Og det er det, vi skal finde. Jeg skal ind og købe noget mel til nogle godbidder. Mel? Mel? Jamen, du har da heller ikke forstand på noget som helst, mand. Jeg bor matrikelhus. Det er mig, der er mange huse her i byen. Det hus, og det hus, og det hus, og Kikkebakke deroppe. Kikkebakke? Det er der, hvor vi bor. Ved du ikke, hvem jeg er? Lad os se. Du kunne godt se ud til lidt af hvert. Er du en af malkepigerne? Malkepige? Nå ja, godt ord igen. Det er ellers noget netbestilling. Det skal jo gøres. Man går og siger, at julen er vedgående, og Godmorgen. Godmorgen. Jeg troede lige jeg sov. Godmorgen. Godmorgen. Det gjorde du også. Men dog. Frostklare luft, den skæreste duft. Bølgerne af nordlys, der tænder sig selv. med ham giver vi straks besked. Lad os glemme, at verden er falsk og hul. Det er sommer, det er snart, det er jul. En risengrød, den har fået et smørklat smør. Hvad er
det, der gør, at Lunde lunder lunder stadig? Og hvad er det, der gør, at selv herr Mortensen går med? Hvorfor gør Gemøse og Pille det, de kan? Hvorfor skipper for at blive nat? Det er risengrød. Der gør gaden blød. Og kanel bliver strød. Vi gør skorpen sprød. Grød skal være blød og ikke tør. Det er risengrød. Der gør næsen rød. Og kanel bliver strød. Vi gør grøden sød. Men sæt ikke skeen i den før. En risengrød, den har fået en smør, klat smør. Så er det meget nemmere med min ven Lafayette. Ormen i mit æble. Jeg kan en kalender sang, den synger jeg på hver gang. Jeg hænger vejen, men fornemmer den kun, hvis man vil. Kan man lide trylleri og lidt fri fantasi? Æbler og sukater, soda, sokker, saft og salt. En dåse tun, en hel kalkun og en melon. Det var vist alt. Julen er hjerternes tid. Freja! Jeg er Zenobia, julens gudinde. Nå ja, selvfølgelig. Undskyld. Der kan du se, jeg kan ikke høre spor. Kan du vel, lille omvandrende gubbi? Ikke noget som helst, bortset fra når mikrofonen er tændt, naturligvis. Hvis de nu satte julespillet op, så ville de jo ikke behøve at gøre, ligesom frøken plejer at gøre. Mig? Ja, hvorfor ikke? Jamen, det kan jeg ikke. Sagde de ikke selv, de havde haft teater på seminaret? Alt andet hader jeg ved julen, at folk de maser, skubber og travlt, og alle biler kører 1000 km i timen. Ikke far Skoda. Vel, far? Hov, den er god nok, du. Brænd! Julemand, julemand. Giv en tur. Sig til hende, at jeg er oppe på læsesalen. Jeg skal læse om julemanden. Ja, vel, ja. Hvem var det, de sagde, at de skulle læse om? Fuglemanden. Fuglemanden? Ja, han var fuglefinger ved Christian 4's hof. Meget interessant skikkelse. Vi lever hot, vi lever godt. Her går det godt, her går. Aldrig mere skulle have en ven, og aldrig forelske mig igen. Du er helt vild med kaffekande. Nej, jeg er ej. Og i øvrigt hedder hun Hanne. Kan du selv tage helt vild? Luk dog ædespalten, din orm. Suskrofa! Ja, nemlig sofa. Og så var det, vi tænkte på, om det måske kunne være, at vi måtte låne svinet der med hjem. Skoven juler, i renner og i huler. I say, yeah, it's hard to be a nisse. Jeg er bange for, at vi har glemt billetterne hjemme på kommoden. Ja, så er der lige 23 minutter, så letter vi. Hvordan kan man være så dum? Dance a little stroller dance. Dance it while you have the chance. Populært kaldet smitsom stinknæse. Stinknæse, Claus. Er det det, jeg har? Stinknæse. Jeg vidste det. Jeg har stinknæse. I kan ikke engang slå søm i en lort uden at ødelægge begge dele, mand. Og jamen se, du kan lige love det i bageri, så kan du jo bare pickle af. Ja, det har jeg eddermame også tænkt mig. Føler pisse mig i ører, mand. Jeg kan da godt give dig massage, hvis jeg får en 10-15% ekstra arven, så. Ja, ved du hvad der kan? Du kan rende mig til 15% mere i røven, mand. Og så bliver det alligevel jul, trods alt. Men der er jo ikke noget, vi selv har valgt. Den er lige til at få slip af. Men
forfærdeligt, jeg går glip. Hvad foregår der her? Er det dig, der er Eriksen? Kommissær Eriksen, om jeg må bede. Ikke længere. Du er suspenderet. Hvad er det for noget sludder? Hvorfor er jeg kommet pressen ind på min station på den her måde? Følelser i Bruxelles. Jeg er lige blevet færdig med den. Har du læst den? Ja. Jeg følelser i Bruxelles. Ja, det er det. Jeres far er meget, meget dårlig, og han faktisk meget gerne vil se jer. Inden. Vores far er meget, meget dårlig. Ja, tak, gerne... jeg har hørt det. Og jeg skal ikke op til den gamle satan. Stort røveri i politiet, lavet checkpoints ved næsten alle eller det er alle indfælde. Jeg kan lige godt regne med, det er alle indfælde. Vivi, er det dig, der har givet den som den hvide tornado herinde, hva'? Mine brødre, de er store. Ricardo, i år der skal du hjem og holde jul med Hanne og drengene. Og Mark, du skal hjem og se din dreng blive født. Men det er ikke sikkert, vi ved, om det bliver en dreng. Alle skal hjem nu og holde jul. Hey Hassan, det er ikke let at røve en bank. Nej. Hvordan skal vi gøre det? Jamen, vi skal bruge forklædning. Byen over alle byer, og selvom kærlighed er dyr, så er det her. Hey! Det er Vesterbro. Nu er det jul på Vesterbro. Det er bare for meget, maler. Er det rigtigt? Lad mig prøve. Jeg synes ikke, der sker noget. Det gør der da. Du ser lidt dummere ud, end du plejer. Dette brev, som jeg skrev, sender jeg til stjerners frimmel mod den 7. himmel. Skal vi kysse? Hvad? Ja, var det ikke det, du ville? Ja. Brand! Men hvad har du puttet i grøden, Sugar? Bare det så vanligt. Ja, så selvfølgelig chili. Chili? Sidder I godt foran fjernsynet? Er I klar til en rigtig julehistorie? Før i tiden, der kunne det ikke fordrage Jesus, fordi de havde fødselsdag samme dag. Det kan jeg altså godt nu. Hej. Hvad snakker I om? Ej, julemanden, hvor er du fin. Yggdrasilsrødder, I kom tilbage, hvor henrivende, hvor dejligt. Er I så døde nu? Nej, vi lever stadig. Ja så. Hvorfor kommer I så rendende og mænger jer til lavpris? Det er Hubert, der er englen. Er Hubert englen? Au. Nej, undskyld. Undskyld, Hubert. Far til 4? Ærgerligt! Jamen, der kunne komme nogen. Det gør ikke noget. Vi har stole nok. Jeg er her for at rationalisere. Det hedder julemanden. Ho, ho, ho. Et skæg brænder. Today, mommy, today. Skinner lyst og klart. Juleaften er her snart. Du er nok nødt til at lære at skyde, Mikkel, fordi jeg er ikke så god til det. Altså, måske du kunne gøre, ligesom du gør i de der spil, du har, hvor du skyder. Så kunne du lege, at det var et spil, hvor du skød nogle mennesker, så var det i det her tilfælde bare rigtige mennesker. Ej, tænk, jeg står og siger sådan noget til dig. Hvor er det frygteligt. De ved alt muligt, og de hjælper menneskerne. Sig til din mor, at jeg er Nisse, og jeg hedder Lytter, og jeg har mødt hende, da hun var lille. Sig det nu. Nissen, der står her, hun hedder Lytter, og du mødte hende, da du var barn. Lille. Farvel, Iselin. Flygt den! Flygt den lille slå! SOS Julia. Vi håber, vi når frem. På hendes pude står tanker i kø, lagt i jord som blomsterfrø. Skyder og spiger og snor sig omkring. Hun forstår slet ingenting. Timer føles som dage, og uger 1000 år.
Kom til at se sig tilbage til en verden af i går. Jesus og Josefine, hjemløse hjertepine. Men Jesus får Josefine til at tro på mirakler, når hun vakler. Hyrder og engle og 3 vise mænd. Skæbnen vil, hun skal derhen. Møder en konge, en frelser, en fyr. Julen bliver et eventyr. Timer føles som dage og over 1000 år. Kom til at se sig tilbage til en verden af i går. Jesus og Josefine, hjemløse hjertepine. Men Jesus får Josefine til at tro på mirakler. Jesus og Josefine, troløse tidsmaskine, fristerens konkubine. Hun får brug for mirakler, når hun vakler. Vi sagde jul hele året med lys rundt i håret. Vi sagde Hurtigt. Stop! Stop, Cecilia! Stop! Det er ham 20 fra kælderen. Cecilia, Dit store fjols. Kun den udvalgte kan overvinde mig. Og den udvalgte, ja, det er mig. Jeg var oppe på observatoriet, Bob, og ude på gangen. Jeg har undersøgt det hele. Jamen, hun hænger altså på sømmet. Jeg er ked af det, Bob. Jeg var der selv. Der hænger ikke nogen hue. Tror du, det er noget, jeg finder på? Endelig. Hvor har jeg glædet mig til det her? Jeg er ked af, at de har lagt jeres alt for korte liv i hænderne på en taber. Farvel. Nu er det nok. Jeg er julemanden! Og nogle gange, så har jeg bare lidt svært ved at styre de her følelser. Hvad fanden laver du? Siger tak for sidst. Det gjorde sgu da fucking ondt. Ja, hvad tror du, det gjorde, da du skrev? Jeg er dig om 30 år. Hvad snakker du om? Du er jo skør. Ja, det er måske sådan, andre ser på mig. Og på dig. Nu synes jeg, I 2 fiser hjem og holder jul. Det er Barlias. Gabi, det er Barlias! Det er jo dig. Vil du gifte dig med mig? Der er intet i hele verden, jeg hellere vil. Så rejser vi. Juhu! Tag den lidt med ro i dag, Julius. Husk, at det er Pils første tur. Ja, klart. Nu holder I fast. Jeg er ikke noget at være bange for, bare fordi jeg er halvt menneske. Jeg er nisse i hjertet, jeg vil kun nisserne det bedste. Det er rigtig fint at høre på, tak. Men nu har jeg brug for, at der er nogen, der vil være så venlige at tage halvmennesket og hendes venner og føre dem ud! Morfar, hvorfor er du okay? Morfar. Satan. Hvorfor? Hvad skal jeg gøre? Sæt ham ned! Sæt ham! Det her, det er grunden til, at vi har et kokkespil. Alt
For du er for julefeber. Julefeber. Du er for julefeber. Julefeber. Jeg glemmer dig, selv hvis du går. For vi har et bånd, de andre ikke forstår. Hvad skal der til, for at du bliver? Ja, jeg ved, det er julehjertets hemmelighed. Flyver gennem tid og sted. Passer på, jeg falder ned. Ender på et fremmed sted. Alt jeg ville kunne finde ro og skabe fred. Gennem tid og sted. Minderne de tager mig med. Prøv på at finde fred i tidsrejsen. Lille store verden, hvordan skal det dog gå? Kaos, krig og uvenskab, hvem har du at stole på? Lille store verden, mærker du mon os? En smule ro ved vintertid, et øjeblik hvor vi ikke slås. Selv en fjende kan blive en ven. I denne tid, hvor man ser verden som et barn igen. Det er det, der er med december, der får mig til at tro på, der kan være håb selv for mennesker. Når vi gør alt for dem, vi elsker. Engle daler ned, og jeg tror, at hvis vi finder fred på vores jord, så bliver det nok til jul. Så bliver det nok til jul. Lille store verden, sig mig, gør det ondt. De bygger bo og banker løs. Kan du stadig dreje rundt? Lille store verden, får du mon lidt fred? For folk de slipper våbnene, og så er der pludselig sang i gaden. Selv en fjende kan blive en ven. I denne tid, hvor man ser verden som et barn igen. Det er det, der er med december, der får mig til at tro på, der kan være håb selv for mennesker. Når vi gør alt for dem, vi elsker. Engle daler ned, og jeg tror, at hvis vi finder fred på vores jord, så bliver det nok til jul. Jeg ved jo godt, at det er en ønskedrøm, at det ikke sker hen over natten med et trylleslag, men alligevel, jeg tror stadig lidt, bare lidt på magi. Det er det, der er med december, der får mig til at tro på, der kan være håb selv for mennesker. Når vi gør alt for dem, vi elsker. Engle daler ned, og jeg tror, at hvis vi finder fred på vores jord, så bliver det nok til jul. Så bliver det nok til jul. Så bliver det nok til jul. Så bliver det nok til juleaften. Engle daler ned, og jeg tror, at hvis vi finder fred på vores jord, så bliver det nok til jul. Lille store verden, herfra hvor jeg står, tror jeg kun det kærlighed, du ønsker dig til næste år.